Jeg har tegnet på alting, siden jeg var lille. Alt, hvad jeg kunne komme i nærheden af. Nu er det en del af mit arbejde, når jeg laver tøj, designer surfboards, nyfortolker malerier og dekorerer motorcykler. Jeg har aldrig haft det åbenlyse tegnetalent. Min lærer fra designskolen sagde altid, at jeg tegnede som brækket arm. Men at jeg alligevel formåede at gøre mine tegninger interessante. Om det var et kompliment eller en fornærmelse, ved jeg egentlig ikke. Men det opsummerer nok meget godt, hvordan jeg har kompenseret for mit manglende talent ved at gøre tingene på min måde. Jeg har fået at vide, at mine designs er provokerende på en anstændig måde, så man kan vel kalde mig for en velopdragen rebel. Jeg har i hvert fald ingen intention om at støde nogen, men jeg har en mission om at gøre udkants Danmark street. Kontrast er et godt ord til at beskrive, hvad jeg laver. Jeg bor i byen, men finder friheden i naturen. Begge steder har hver sin rytme, hver sin puls og hver sit perspektiv. Det er for mig som to uadskillige kontraster, som giver mig det bedste af to verdener og som inspirerer mig i mit arbejde. Min morfar kørte hver dag 30 km på sin knallert til Esbjerg Havn for at filetere fisk. Mange af Lacours design er inspireret af ham og mine bedsteforældres hjem. Jeg tror ikke, min morfar og hans kollegaer så havet som et nådigt sted. Tværtimod. Det synspunkt står i skarp kontrast til den oplevelse, jeg har, når der er bølger ved vestkysten. Her bidrager havet til alt, hvad man kunne ønske sig. Det er flydende frihed. Siden jeg var lille, har jeg ønsket at lave det, jeg gør i dag. Og jeg gør det sammen med mine bedste venner. Vi er naturens megafon i de urbane områder. Kontrasten mellem bølger og beton er det pendul, som får det hele til at svinge. Og lysten til at skabe er stadig drevet af en ukontrolleret trang til at tegne på ting. Jeg hedder Lasse Kornum, og jeg er designer i Lacours.